elsker Liverpool, et engelsk fodboldhold. Jeg har fulgt det med tykt og tyndt siden 1977, bare jeg sige, er året, hvor jeg ser lyset. Det er faktisk en videnskab, jeg har til fælles med forholdsvis mange danskere, fordi at der kørte op gennem 70'erne og 80'erne tipslørdag, og der gik de fodbold hver lørdag, og det så jeg sammen med min morfar på Vestergade inde i Aarhus. Så jeg tog fodbold med ham, og dengang der var Liverpool bare det bedste hold, så det blev den. Og den bog, jeg lige vil nævne hurtigt, er den her, Red or Dead and Dame Peace, som jeg har læst her inden for det forgangne år. Og den er jo et stort indtryk. Og den er faktisk en kombination af to ting, jeg godt kan lide. Fodbold og god litteratur. Så tror jeg ikke, jeg har så meget ved. Hvad var det? 1,5 minut?